København, skåret på de tre. Nu bliver det erfarne Vavro over for Mads Hermansen. Vavro Hermansen! Unge Hermansen kigger Dennis Vavro ud, og han bliver tiljublet derinde, som var det. Ja, det er der ikke noget at sige til. Der er der fuld forståelse for, at de ender tiljublet Mads Hermansen. Vi må sige, det er nok noget af det dårligste straffespark.